Bjørn Nørgaards Engleport, anbragt ved indgangen til roderiet på Rådhustorv, om jeg så må sige, med træer og skulpturer og så videre i en stor rodebutik. Det vi ser her er et værk, som Bjørn Nørgaard, som vi kender op fra hjørnet af, hvad hedder det, Hestedamsgade og Farvergade, hvor vi har kigget på apokalypsen, helhesten, Sleipner. Her er vi så ved Engleporten, som sagt. Den blev skænket som gave i 1986, og Bjørn Nørgaard har med den her sat endnu et aftryk i Horsens. Når man kigger på de her to figurer, der danner Engleporten, så er det jo logisk, at den til venstre, det er den mandlige, fordi den har fallosfacon. Den er lavet i mørke sten og med symboler på ufred, om jeg så må sige, med flammesvær. Og så har den øverst oppe mod hver af de fire verdenshjørner faktisk hoveder af dyr, der indikerer noget voldsomt. Ørn og løve og så videre. Og på den anden side er der også brugt glaserede sten, og der er støbejern og så videre. Der har vi den kvindelige figur, der har vasefacon. Det er jo hende, der skal føde børnene. Og så er der ansigter for oven. Og så har teknisk forvaltning altså pillet en hel del af skulpturen ned. Der plejer at være en ring af noget, der kunne ligne børn, der sidder der i jern. Og den har altså, det har været fjernet længe. Så mit forslag er faktisk, at man sætter den her Engleport op på Søndergade, der hvor byporten var i sin tid. Tænk, så kan horsensianerne sige til hinanden, vi mødes ved Engleporten. Det er da noget, i stedet for, der er et hul efter den der rædselsfulde byport, der var der. Men her er et vægtigt værk af Bjørn Nørgaard, som folk garanteret kører forbi. Og så er der det der vidunderlige skilt, hvor der står alt uvedkommende kørsel forbudt. Så sådan er det, Bjørn Nørgaards Engleport.